skabelsen til fælles. De er alle sammen monoteistiske religioner. Det vil sige, at de kun tror på én Gud. Det er Gud, der har skabt verden på 6 dage. Det kan også betyde, at skabelsen er skabt over 6 tidsperioder. Alle 3 religioner har deres oprindelse i Mellemøsten. I alle 3 religioner kommunikerer Gud med mennesker. Forskelle. Jødedommen. Gud taler direkte til det jødiske folk, ligesom da han skiller havet, så jøderne kan flygte fra Egypten. Islam. Allah taler til mennesker igennem sine profeter, men træder ikke ind i menneskernes verden. Der er en skarp skelnen mellem Allah og det perfekte menneske. Mennesker skal underkaste sig Allah. Kristendom. Gud taler primært igennem sin søn Jesus, når han vil kommunikere med mennesker. Gud er meget kærlig og skal tilgive alt. Jesus tager synden for os mennesker på sig, hvis vi gør noget. Abraham til fælles. I alle 3 religioner er Abraham den første mand, der troede på kun én Gud. Han ledede beduiner i Ur i Kaldæa. Omkring år 1800 før vores tidsregning fik han besked fra Gud og fortalte, at han skulle få en søn og blive stamfar til et stort folk. Men Abrahams kone, Sara, var for gammel og kunne ikke få børn, troede han. Derfor lavede han et barn med slavinden Hagar, og det er Hagars søn, Ismail, der fører islam videre. Saras søn, Isak, fører jødedommen videre. Jødedommen. Abraham er den første, der blev udvalgt af Gud. Abraham indgår en pagt med Gud, som bliver symboliseret ved omskærelsen af en søn, Isak. I dag bliver jødiske børn stadig omskåret, og pagten betyder, at Gud holder en hånd over jøderne, da de er hans udvalgte folk. Gud giver jøderne det hellige land, Kanaan, i dag kaldet Israel. Abraham fik at vide, at han skulle ofre sin søn Isak til Gud, men inden han dræber Isak, stopper Gud ham. Islam. I islam er der en direkte slægtslinje fra Abraham og Muhammed. Muslimer tager afstand fra, at der skulle være et udvalgt folk. I islam er alle mennesker Allahs stedfortræder. Allah forventer kun én ting til gengæld: taknemmelighed og underkastelse. I kristendommen er Abraham ikke så vigtig. De mener, at han som den første lavede en oprindelig pagt med Gud. Han er stamfader til Moses, kong David og Jesus. Abrahams pagt bliver afløst af en nye, som bliver lavet mellem Jesus og mennesket, der finder sted, når mennesket bliver døbt.